episode, du har skaffet det, fordi du har gjort hver eneste gang. Hvad? Når du kommer op i går, så tager du lige hænden over hovedet. Ja, så du går bare til admin. Du dropper dine ting. Drop dine ting. Så gå der til en fucking admin. Tag den op, eller du bliver... Jeg kan godt fornemme på det hele. Jeg kan godt fornemme på det hele, at det er noget værv.